Skal jeg pakke dem ind for dig? Ja, tak. Super duper. Se, nu kan jeg jo nemlig bruge det her. Nu kan jeg jo nemlig bruge det her papir, jeg kom til at skære i overflød. Det er jo perfekt. For vi sparer. Vi sparer nemlig her i familien. Det er meget, meget vigtigt. Ej, Ulrik, prøv lige at se, hvor godt pakket ind det her, det er. Man skal bare øve sig. Men nu er flipperne altså stadig nedad. Det er det eneste med, og så er det. Så var den her altså heller ikke blevet godkendt af dronning Ingrid, desværre. Man får meget respekt for de, der står pakket. Jeg har stor respekt for pakkerne. Det har jeg altså. Sømp respekt. Og hvem var det til? Karen. Caroline. Med C? Ja. C-A-R-O-L-L-Y-N. Og hvem er det fra? Sten. Det er min mand. Ja. Og Marianne. Fornemt. Og vi trækker den ud. Ja. Det er da godt, det der. Så den her, den var til Andrew. Andrew. Og denne her var til Caroline. Ja, den er meget. Vil du bede om en til pose, så de har en hver? Ja, jeg tror. Okay. Han, sharing is caring. Ja, og vi skal spare. Og vi skal spare på træerne. Og du får også en med. Ja. Ej. Den får så nok lidt til mit barnbarn. Nå, hvor godt. Ja, i lige måde. Glædelig jul! Ja. Undskyld. Hej. Skal de, er der noget, der skal pakkes ind? Ja. Ej, ja, det er lige min størrelse. Den bliver svær. Er det en, skal jeg hjælpe dig, Peter? En kærestegave? Eller? Nej, det er til min mor. Det er til din mor. Ej, det er til mor. Det var ikke en forlovelsesring. Nej, hvor skønt til din mor. Ja, hvor dejligt. Hvad for et størrelse papir synes du, vi skal bruge? Jamen, det skal jo. Vi skal nok gøre det rigtig godt. Men jeg lover det bare. Giv mig lige 4 sekunder. Kan du lige hjælpe mig med det her, skat? Ja, ja. Det er lige det der med at få den ind i hullet. Nå ja, jamen det er lige mig. Det ser han ikke. Åh ja, hold på hat og julebriller. Jeg tror lige, at vi skal... Ja, jeg ved det godt, men det er det, vi ikke skal bruge, ser du. Nå. Kan du ikke se, at den er perfekt? Jo. Eller hvad? 100. Godt gå herover lidt tættere. Ej, den er godt nok svær, den her. Ved du, at den er for bred? Skal du lige se her? Ja. Ja. Det er virkelig en udfordring at pakke den her ind. Ja, vi står her. Hej alle sammen, velkommen. Vi er ved at pakke gaver ind, og det er nogle små gaver. Vi kan det hele her. Vi er en allround. Jeg er klar med båndet. Ja, der var den jo. Sådan. Min mor, hun bliver 60. Er det rigtigt? Hun bliver 60 ovenikøbet. Ej, der skal virkelig en virkelse. Hvad hedder din mor? Hun hedder Annette. Annette. Båndet for kort. Vi leverer vi der. Nej, jeg tror, vi klarer. Nej, det skal bare. Vi klarer den. Det. Ja, din mor er glad for. Sikkert. Tag lidt med det. Ha' det rigtig godt, og god jul. Ja, god.